Aha, hey, jeg kan spille spillet. Det kunne jeg så ikke. Fuck. Ej, jeg har stadig lag. Det er sådan lidt indikation til mig, når du, hvis jeg holder min kæft, når ting er så kort, så går du bare mok. Ja. Statue. Slå ud. Åh. Din center kører der, Bjarke. Ja, det kører fint. CC er stun. Sekunder. Hold lidt igen på Psyker. Stop. Stop. Og så må den dø. Meget bedre. Godt kald. Pas på venstre. Spike på Lilla. Ej, det er bare alt brænder. Vi skal ind til bossen. Nu
Jeg fik et op. Hold igen på den Psychos. Hold... Ej... Ja... Sindssygt, altså... I 5 sekunder for hurtigt. Vi fik også lost igen. Ja, I skal ikke lost dernede. Det... I klarer den så fint dernede, I ikke behøver lost. Så stopper I bare med fremadrettet. På Rasmus op. Rasmus stod igen instantly. Fedt. Skub venstre. Så kører han anden immunity i stedet for Rasmus. Ja, men jeg sidder lige, hvad er det immunity du har, Rasmus? Er det 1? 2? 1. Ja, Stelico, du er ikke tildelt nogen immunity, du immuner sammen med den. Hvordan der kommer nu? Har han ikke squeak? Åh, så er det fra nu, det er... Jeg er klar til anguish. Ja, der var ikke nogen, der så det.